os alle sammen, og i dag skal mig og Thomas over på stranden og tage nogle billeder, og så har vi så har jeg fået en idé om vi skal tage sådan en konkurrence om hvem der skal om hvem der kan tage de flotteste billeder. Thomas, han bruger, hvad for et kamera er det, du bruger? Et Sony A3, som jeg lige har købt. Og Thea, hun bruger et GoPro Hero 7 Black. Så jeg har faktisk begge to lidt forskellige fordele. Så jeg har den fordel, at GoPro det er tager en rimelig bred vinkel. Det er wide angle, og jeg har den fordel, at mine billeder måske bliver en lille smule mere skarpe. Men nu må vi se, det kan gå begge veje. For hvis Thea hun er mere kreativ end jeg er, så kan hun stadig få nogle billeder, der helt sikkert er bedre end jeg kan. Det ved man aldrig. Så vi får se. Ja. Nu bruger vi lige, hvor lang tid? En halv time? Vi får en halv time hver til at tage billeder, når vi kommer derned. Ja. Ja. Og så går vi hjem, og så smider vi billederne ind på computeren, og så ser vi uden redigering eller noget. Det er bare straight up, som billederne er taget. Mm. Fordi ellers så er det sgu ikke helt fair. Jeg er nok lidt bedre til at redigere end til jer. Ja, men til gengæld er jeg også meget god til sådan en app på min telefon. Ja, men nu er det jo kameraet, du bruger. Ja. Så vi smider dem bare op, som de er taget, og så ser vi, hvem der har fået de flotteste billeder. Ja, og meget kreativt. Og så kan I få lov at bedømme. Mm-hmm. Hvad dommer. Ja, så jeg filmer videre, når vi er over på stranden. Så. Ja. Nu er vi nede på stranden, og det blæser rigtig meget, så hvis... Vi håber, I kan høre, hvad vi siger. Ja, for det blæser rigtig meget. Men vi starter bare lige her i havnen. Ja, fordi... Og så tager vi nogle billeder her og bruger 5 minutter, og så går vi lige, prøver vi lige at finde et andet sted, bruge 5 minutter og så videre. Så ja. Ja, det er det, ikke? Ja, det. Lad os tage nogle billeder. Kom i gang med konkurrencen. Vi ses. Så er vi blevet færdige med at tage billeder. Thea har godt nok travlt. Hun har hoppet rundt på stenene, og jeg ved ikke hvad. Så jeg er spændt på at se hendes billeder. Ja. Vi er blevet enige om, at vi går hjem, og så smider vi først Theas billeder på computeren, og så vælger hun de 5 billeder, hun synes, der er pænest. Og så gør vi det samme med mine, smider mine billeder ind på computeren. Og så ud af samme antal billeder, selvfølgelig, for at det skal være færre, eller så færre det nu kan blive. Så vælger jeg mine 5 billeder. Så. Og vi må ikke redigere på. Og vi må selvfølgelig ikke redigere. Så det bliver spændende at se, hvem der har fået de bedste billeder, og hvad folk de synes. Ja. Jeg ved, GoPro de tager sindssygt gode billeder også. Mm. Så. Ja, hvis man håndterer det ordentligt. Ja. Det handler bare om at være kreativ, ikke også? Ja. Så. Men det blæste også ret meget, så det var lidt svært at tage dem og holde det der stille. Ja. Fordi den der sang. Det er rigtigt. Det blæser ret meget nede ved havnen. Så. Det gør det heldigvis. Men nu går vi hjem og kigger på det, og så skriv ned i kommentarfeltet, hvem I synes, der har taget de bedste billeder. Er det Thea, eller er det mig? Eller bare sådan, hvilke 5 billeder synes I, der er pænest? De 5 første eller de 5 sidste. Så, og vi siger selvfølgelig ikke, om det er Theas, der lægger først, eller om det er mine, der lægger først. I skal bare vælge de 5 billeder, I synes, der er pænest. Så
og så skrive, om det er de første fem eller de sidste fem. Så det er det. Ja. Vi håber, I synes, det har været sjovt at følge med. Det var i hvert fald sjovt at løbe rundt og tage billeder. Så Thea var ved at falde i vandet flere gange, så nej, det passer ikke. Men Ej, en gang var jeg ude på den der bro. Ja. Smid en like, og så ses vi. Hej hej.